kender alle de her sange, der går lige til hjernen, til hjertet og bliver soundtracket til de fleste danskers liv. I denne programserie kigger vi nærmere på 8 store danske hits for at finde ud af, hvorfor lige præcis de er blevet allemands eje. Og derfor har vi fyldt de her 5 container med masser af musiknørderi, historier og ikke mindst live musik. Her er dit hit i aften med historien om Sølvflammen med Dizzy Miss Lizzy. Straight.
Sesame Slices Silver Flame er den sang, som vi dykker ned i materien med i aften. Hej med jer. Martin, Søren, Tim. Dejligt at se jer. Hej Carsten. Hvad? Tim, det hele starter med den her sang på dit teenageværelse, hvor du sidder og finder på tonerne til Silver Flame. Hvad er det, du egentlig starter med der? Jeg har jo et relativt begrænset gear. Jeg har en lille bitte forstærker, som jeg faktisk har taget med der i dag. Og det er den selv samme forstærker? Yes, og en enkelt lille gul overdrive-pedal, og så også taget min første elgitar med i dag, for ligesom at demonstrere. Ja, det må du meget gerne finde. Og mens at Tim finder den, så kunne jeg faktisk godt tænke mig at høre, hvad det egentlig er for et sted i sangen, du finder ud af først. Jamen, jeg sidder og doodler lidt derhjemme på den her elgitar med mit lille beskedne setup. Ja. Med en lyd med noget, der er sådan indbygget ekko i den her forstærker. Og det var det, ligesom inspirerede det der lidt store... I'll show you. Yeah. Hør det. Og så lige pludselig så kommer det her bare frem. Jeg synes bare, det lød så fedt med det ekko der. Altså, det inspirerede ligesom til det her tema. Og det tror jeg faktisk var begyndelsen på det. Det tog jeg så med over i øvelokalet til Søren og Martin. Og Martin, da Tim han kommer ned i øvelokalet, hvad tænker du så om det der? Altså, sådan som jeg husker det, vi stod en hel aften og spillede det riff der. Vi plejede jo mange sange sådan hver gang. Hele den aften stod vi kun og cyklede rundt i det der. Og du lagde jo bassen på. Hvordan lægger man bassen på til sådan et nummer? Altså lige med det her, der er der jo ligesom kun de tre toner, kan man sige, altså hvor den kører, ikke? Det var sådan lidt givet. Ja. Det er ikke nogen grund til at funk det op på nogen måde. Altså det er bare, det ligger jo bare flydende, ikke? Jamen jeg lægger mig også mærke til, at du har en meget, egentlig meget lys tone, som du spiller på bassen, i stedet for at det er... Ja, men det er også derfor, jeg har en dobbeltbass liggende på indspilningen faktisk. Ja. Hvor tæv nedeunder, gør der det her? Jamen vi spiller jo det der, hvor det kører jo sådan noget lysnået. Ja. Og så ligger jeg er ikke helt sikker på pladen, jeg ligger en dyb under os, som er sådan blendet ind. Ja. Fordi jeg synes, den var for tynd. Ja. Det er også, fordi vi er en trio, ikke? Vi skal jo prøve at følge ud, og der er mange af de andre numre fra vores debutplade, som Silver Flame kommer fra, der var det altså meget med at spille hurtigt, og spille meget, og gerne spille unison sammen, ikke? Altså, jeg satte virkelig dig på arbejde. Ja. Hvor Silver Flame, der var det lidt anderledes. Der havde jeg ligesom det her tema, som er sådan, er jo relativt spinkelt tema, så der skulle ligesom være noget, der muffede det op. Søren, dit trommespil, det er jo egentlig også ret avanceret i forhold til, at det er en ballade, vi har med at gøre. Siden vi startede bandet, har det jo altid været sådan, at jeg synes, vi kun har været tre personer. Og så har jeg altid følt, at jeg ligesom skulle fylde lidt mere, i stedet for bare at spille 1, 2, 3, 4 derudaf. Ja. Så i forhold til gitaren, også det, den laver tit, også i andre numre, så følte jeg, så skulle jeg være med på de offbeats, der er. Og så ligesom markerer, hvor... Ja. Sådan hele tiden, og så i stedet for det også være sådan... Altså, man får lavet de der forskellige ting, og så... Ja. Ellers så bliver det sgu for simpelt og for enkelt, ikke? Så du har faktisk siddet der bag trommerne og kedet dig en lille bitte smule undervejs? Ja, men også fordi, som Martin sagde, vi sad jo og spillede det en hel aften, og så var vi ligesom nået til, hvor så skulle der ske et eller andet. Ja. Men jeg lægger også mærke til, at du spiller kanslag, som det hedder, på trommerne i starten. Ja, men det er jo fordi, det er jo en ballade, tænkte jeg. Så skal det jo være stille, ikke? Men når det så skal bygge op, og så kan man sige, så i stedet for bare gå over på... Så skulle der ligesom være noget mere, også fordi guitar siger... Trykker også til den over i guitarafdelingen, så skulle de ligesom... Tale guitaren op. Ja, men vi har også det, altså inden man går over i omkvædet, ikke? Altså hi-hatten, det går fra at være lukket, ikke? Til den bliver... Og så er vi i gang, ikke? Ja. Så det hele ligesom... Op til det. Vi skal snakke meget mere omkring Silver Flame, men inden vi gør det, så synes jeg også lige, at vi skal prøve at høre lidt mere omkring, hvem de her tre herrer egentlig er, som vi kender som Dizzy Miss Lizzy. Skolekammeraterne Martin Nielsen og Tim Christensen begynder at spille sammen i midten af 80'erne. Et par år senere danner de en trio med trommeslageren Søren Friis Larsen. Den hedder Barbet Wired Baby's Dream, den her sang. De kalder sig Dizzy Miss Lizzy, inspireret af titlen på en Beatles-coversang.
Vejen til opmærksomhed gik dengang gennem den årlige musikkonkurrence DM i Rock. Og så kommer de her drenge, de her tre drenge op på scenen til sidst, Decimus Lizzy, og jeg synes, de havde et latterligt navn, kan jeg huske. Man kan sgu ikke hedde Decimus Lizzy. Altså, det lød håbløst gammelt, ikke? Så jeg tænkte bare, nej, det kan jeg ikke noget. Så går de i gang med at spille. Efter finalepladser, to år i træk, vinder de konkurrencen i 1993. Decimus Lizzy! Allerede året efter udkommer debutalbummet, som går 11 gange platin med et salg på over 250.000 eksemplarer herhjemme. Det selvbetitlede debutalbum bryder også igennem i Japan og gør med ét Decimus Lizzy til dansk musikhistorie. Albummet indeholder, hvad der stadig betegnes som bandets største hits. Her er blandt aftens hit Silver Flame. Det er fedt at se billeder, især fra dengang, hvor Silver Flame blev skrevet. En sang, som jo er blevet en vaskeægte dansk rockklassiker. Men hvorfor er den så egentlig blevet det? Jo, det finder vi svar på nu, fordi vi stikker lige hovedet ind til Milling og Molbæk. To musikorakler, som har meget fine ord at fortælle omkring lige præcis den her sang med Decimus Lizzy. Altså, det er en fuldstændig episk rockballade, vi har med at gøre her. Ja. Det er det, der hedder et anthem. Der er ikke rigtig noget dansk ord for anthem, men tænk, musik, 60.000 mennesker kan synge sammen. We are the world, Afrika. Altså, det er den duer, vi taler. Yeah. Ja. Og så skal man også huske på, at det her, det er jo i starten af 90'erne, der er kommet et helt nyt musikalsk udtryk, som hedder grunge. Men, man må sige, Decimus Lizzy, de tilføjer simpelthen genren noget særligt, som er musikalsk ekvilibrisme. Altså, der er nogle landskaber, hvis man kigger i noderne for Borg, der er landskaber i det her, jeg kommer til at tænke på Beatles, jeg kommer til at tænke på Pink Floyd. Ja, fandens godt eksempel for at sige det sådan der. Og det rummer noget ekvilibrisme, som de amerikanske forbilleder slet ikke har. Og endnu vigtigere, de tog det med ud og spillede live på scenen. Det er jazzakkorder noget af det her. Det er helt sindssygt. Det er helt fantastisk. Det lykkedes altså for dem. Wow. Og de gør noget, som de andre ikke gør. Ja, de gør noget, som de andre ikke gør. Og det er store ord. Det er store ord, det vil jeg sige. Tak for dem. Ja, det skal vi takke Milling og Molbæk for. Nu gør vi faktisk også noget, som vi egentlig ikke rigtig normalt ville gøre. Fordi jeg synes, det er så hyggeligt at have jer her, så jeg ville høre, om vi kunne få et par øl på bordet, hvis vi kunne drikke sådan en lille en. Det lyder dejligt. Ja, altid. Dejligt. Fordi nu har vi lige prøvet at rekonstruere lidt den dag, hvor I ligesom fangede omkvædet i øvelokalet. Så nu vil jeg lige prøve at rekonstruere det, der skete bagefter, fordi så gik I nemlig på bar. Det er godt opsnappet, det er rigtigt. Vi øvede i en meget sur garage i en ungdomsklub i Hvidovre, og nede for enden af vejen, der lå Hvidovre Torv. Og på Hvidovre Torv, der lå torvets bodega, og der kunne man få hof, sjovt nok, for 8 kroner. Kan I huske det? Ja, det er 8 kroner på, og det kunne vi lige få råd til. Så efter den der aften i øvelokalet, det kan jeg godt huske, hvor vi havde spillet det her Silver Flame loop i 4 timer, der havde vi simpelthen så selvfedme opperen over, da vi tog ned på torvets bodega og købte en hof hver til 8 kroner. Hvorfor var der så meget at fejre? Altså, hvad var den følelse? Vi på det her tidspunkt havde vi faktisk eksisteret i 3-4 år. Og jeg tror, Silver Flame og især det der hook, som jeg også kalder det, guitar-temaet, omkvædet der, det var ligesom om, det havde en anden klasse, end alt det andet, vi har lavet op til der. Så jeg tror, vi havde sådan en fælles følelse af, at det her, vi er on to something. Det er sjovt, at vi ender her, hvor mange år siden er det, 25 år siden den plade udkom. Ja. Dengang var det ligesom Waterline, som var det store sådan, nummer for den plade, Love is a Loser's Game. Silver Flame blev en ret stor live-favorit ret hurtigt. Men den blev aldrig udsendt som single. Altså, den blev betegnet som vores største hit i dag. Ja, ja. Men den har aldrig været en single. Nej. Det synes jeg er lidt sjovt. Det kunne man også mærke i ungdomsklubben. Der var altid sådan nogle tøser, eller sådan noget, der sad ude ved siden af containeren, hvor vi øvede der. Ikke? Og man kunne godt mærke i ungdomsklubben, ligesom da vi havde spillet det nummer der, der var ligesom... Og lidt flere tøser. Og lidt flere tøser, og lidt mere interesse for, når folk kom hen og sagde, det var sgu da fedt, det der I står og spiller det ude. Hvad er det for noget? Ja. Så ja, det kunne man mærke fra starten af. I må altså gerne lige tage en tår af øllen, ja, og mens I gør det, så vil jeg bevæge mig over i en container for at høre lidt mere omkring det der med, om der egentlig var noget at fejre i forhold til at have fundet måske nøglen til et rigtig, rigtig fedt nummer. Fordi her, der sidder Katrine Windfeldt, hun er vores musikekspert,
Og hun er også samtidig pianist og komponist, og har rigtig mange fine ord også at fortælle omkring Silver Flame. Hej Katrine, var der noget at fejre? Ej, det må man nok sige. Ja. Hele Silver Flame er et fantastisk nummer. Men netop det omkvæd, ikke også? Jeg synes, det har en enormt fin blanding af noget, en meget heroisk og noget meget melankolsk. Det første store interval, det er jo så episk, og også den der enorme sangteknik, som alle bliver blæst bagover af. Men samtidig den der, det starter her, så vi er et eller andet sted i hjertet, samtidig med, at det er så uovervindeligt, ikke? Så der er en masse mystik og heltemod. Og så skifter vi bastone, så får det en ny kontekst. Og hvad gør den kontekst? Jamen det, vi går over i noget mere dur-agtigt faktisk, som måske skaber noget mere håb. Ja. Og så den sidste akkord, som også er meget heltemodigt. Jamen, som måske nærmest forløsende. Ja, jeg synes, det er meget forløsende. Og det står i meget flot kontrast til vores intro, som har noget mystik. Og har lidt af det samme spil med forskellige slags intervaller. Så der er lidt mere spændevide. Der er mere spænding på en måde. Vi har små intervaller, som også har noget spænding. Og så går op til den, og så... Så det er tre forskellige udtryk, som vi får på så få sekunder. Og det skaber jo en eller anden kolorit og en eller anden drømmende atmosfære, som suger lytteren ind. Så bevæger vi os uden for vores tonefamilie, vores primære tonefamilie, hvad jeg siger. Det er nogle toner, der er naturligt at høre her, men så siger den her tone. Ja, det er noget helt andet. Mm-hmm. Og den peger derned, der er noget spænding, så bassen simpelthen. Vi får den der klang, og så hernede. Så det kan også være med til at pirre vores nysgerrighed. Helt vildt. Ikke mindst den sidste, eller næstsidste her. Og der vil jeg jo bare sige, at Milling og Molbæk har ret i, jeg tænker jo jazz. Når jeg spiller det her, præcis. Altså den der. Så introen her, det er jo en helt lille fortælling, vi får. Men så kommer også det der smerte senere, ikke også? Og så lukker den meget flot sammen til sidst. Så kan sangeren træde ind, ikke også? Så kommer. Ja. I dag, når Dizzy Lizzy laver musik, så er de måske meget i den tunge ende. Det får vi et eksempel på her. Live in the Blood. We'll be right back.
Live-musik er vildt fedt, men langt den meste musik, vi hører, det bliver optaget i et studie, og sådan et har vi faktisk herinde. Og herinde gemmer vi en fyr, som hedder Andreas. Han er en af Danmarks dygtige producere, og ham skal vi prøve at snakke lidt mere omkring lige præcis det her track, Silver Flame. Hej Andreas. Hej Carsten. Andreas Kryger er producer og har været med til at skabe hits for blandt andre Christoffer, Gulddreng, Faustix og Top Gun. I 2019 var han med til at skrive det engelske hit Wish You Well med Cigala og Becky Hill. Der er gået platin i England og er streamet mere end 100 millioner gange på Spotify alene. Som udøvende musiker er han guitarist i bandet Siamese, og han har i år været nomineret til flere priser som årets producer, senest hos The Voice i 2020. Ja, Andreas, nu sidder vi i noget, som godt kunne være dit studie. Det er i hvert fald sådan, du plejer at arbejde. Ja. Og normalt så ville du have til en sang som Silver Flame en skærm med en masse forskellige spor på. Ja. Silver Flame, da den blev indspillet, der gjorde de det analogt, så det vil sige, det er nogle kæmpe store spolebånd, og de er altså lidt svære at proppe ned i computeren, ja. Så de ikke blev digitaliseret. Ja. Men du har alligevel i hvert fald en lang pølse, som er hele nummeret. Yes, det har jeg. Det hedder One Guitar, One Bass, One Drum, That's All It Takes. Det er ja. Også titlen på Dizzy Lizzy's live-album. Men er det egentlig så simpelt, de her tre elementer? Man kan sige, at Silver Flame er et fantastisk eksempel på, hvor meget sangskrivning og produktion hænger sammen. Når sangskrivningen er så solid, så det produktionen ligesom har skulle gøre, det er at få de her fire bass, trommer, guitar og sang, de her fire performances til at stå så skarpt som muligt, og bare, det skal bare lyde godt. Ja. Samtidig meget effektivt, så spiller Tim jo også meget ofte det samme på gitaren, som han synger. Altså i forhold til omkvædet i Silver Flame? Der er en samme melodi, altså ja. det og i mange af de andre sange. Så det er en teknik, han ligesom har? Det kan man jo sige, det, ja. Det, hvis det er okay. man har dobbet gitaren og vokalerne, for at ligesom gøre lidt bredere og lidt stærkere. Og det dobbelt, der mener du, der har de indspillet den samme guitar ja, to man, eller tre man, gange? Ja, man tager den samme ting og spiller det to gange, og så lægger man det oven på hinanden, og så kan man panorere det ud og gøre det, ja. Man, skabe noget dynamik. Man kan sige, en anden trio fra samme tid, det er jo Nirvana, ja. Hvor Butch Vig, deres producer, han har produceret Smells Like Teen Spirit, for eksempel, meget på samme måde, som Silver Flame er produceret. Og den har også og det meget det med, rå lyd. Ja, præcis. Og man tilføjer ikke mulige nye elementer, men man forstærker den performance, som kommer fra bandet, altså live-bandet. Jeg har Kurt Cobains vokal alene her, for at illustrere, sådan, at der ikke er korstemmer, men man har taget den samme melodi, og så bare dobbet det. Så det står fuldstændig skarpt, ja. Men det er stadig troværdigt over for den live performance. Så to stemmer, to guitarer, vil jeg gætte på. Altså, når jeg lytter til Dizzy derhjemme, som jeg gør en gang imellem, så føler jeg faktisk, at jeg står foran orange. Ja. Og det er jo en fed fornemmelse. Ja, det er jo lige præcis det, som indspiller musik også kan gøre, ja. Hvis det er gjort rigtigt. Ja, hvis det er gjort rigtigt, fordi ja. det er også en lidt en kunst at kunne få den der live feeling ned på nogle spor. Det er nok noget af det sværeste ja. I en produktion, men det må man sige, der er gjort her. Nu har du i hvert fald givet os et indblik i, hvordan det er sat sammen. Tak for det, Andreas. Selv tak. Nu nævnte Andreas det her med stemmen som det fjerde element. Og stemme er jo selvfølgelig også ret væsentlig i forhold til, at der også som oftest bliver sunget noget, og det kunne jeg godt tænke mig at spørge de her herrer omkring teksten til Silver Flame. Men inden vi kommer til det, så kunne jeg også godt tænke mig lige at få et par ord fra jer omkring, hvad I egentlig synes om det, I har hørt fra dels Katrine Windfeldt og så nu også Andreas Kryger. Altså, det er jo meget rørende, fordi vi jo ikke aldrig sådan selvanalyseret det på den måde. Altså, det er jo det, at man får så meget ud af et relativt simpelt rocknummer, ikke? Ja. Andreas har fuldstændig ret i, at vi var jo, og er det stadigvæk, vi er jo et rockband, og det vil sige, det er håndspillet, det skal fungere live. Vi har jo brugt meget tid i øvelokalet på at få vores lyd til at fylde så meget, som det kunne, tre mand. Og det er det, vi har taget med ind i studiet. Vi havde ikke nogen anelse om, at man kunne andet i virkeligheden. Så vi kom jo bare, og det var meget tiden også måske, ikke? Jo. Så vi, som Andreas også siger, det eneste, der er gjort, det er, der er dobblet en guitar. Altså, vi har spillet med en guitar to gange. Den ene er lagt ud i venstre side, den anden i højre side.
og det samme med vokalen. Martin, nogle gange, når Tim er kommet ned med et nummer, og så begyndt at synge hen over et nummer, har du så nogensinde spurgt ham, hvad sangen så egentlig handler om? Nej, aldrig. Har du, Søren? Nej. Hvad handler Silver Flame om, Tim? Godt spørgsmål, faktisk. Jeg var i min tidlige sangskriveår, der var jeg ikke så fokuseret på tekster. Jeg ville faktisk slet ikke være sanger. Jeg ville bare være guitarist. Men jeg ville gerne skrive sangene, og nogle ord skulle de jo have på, til når der engang kom en sanger i vores... Døren var hele tiden åben til en fjerde mand, der skulle synge i det her band. Det blev så aldrig til noget, og vi vandt den der konkurrence, som ligesom kickstartede det hele, og så var ligesom låst fast i sangerrollen. Ikke? Men altså, jeg vidste jo, at de skulle have nogle ord på og noget, og igen, nu blev Nirvana nævnt før og sådan noget. Når jeg lyttede til Nirvana og læste deres tekster, så forstod jeg jo ikke noget. Jeg synes, det var noget volapyk. Så tænkte jeg, så kan jeg sgu da også tillade mig at lave volapyk i mine tekster. så det var det faktisk. I tilfælde med Silver Flame, der er nogle ret klare billeder, især med hende der Girl in a Glass Box. Det er sådan meget billedligt. Og det kommer direkte fra en drøm, jeg vågnede op med, som jeg som stadig havde med mig den første del af morgenen. Det skrev jeg ned, altså oversat direkte til engelsk, ned på papir. Og så var det det, jeg brugte til at trigge den her sangtekst til det her nummer, jeg var i gang med på det tidspunkt. Hvor selve ordet Silver Flame kommer fra, det ved jeg ikke. Nej. Forleden dag, der mødte jeg en stor, respekteret dansk hiphop-kunstner, og vi kom til at snakke omkring det her nummer, og så sagde han, altså, band, rockband, okay, sangtitel, Silver Flame, konklusion, det er narko. Det må det være. Hvis man går teksten igennem i det første Sorrow-stykket og sådan noget, det er jo sådan meget, det tegner jo sådan et psykedelisk billede. Så det kunne godt være sådan relateret, at man tænkte, det er noget stof eller andet løgn. Ja. Jeg tror, det var vigtigt, at det lød smart også. Ja. Altså, det, det er også et flot billede. Det er et flot, jeg synes også, det er et flot billede. Lidt depri billede, men det er flot. Ja. Det er også sådan et billede, som jeg går lidt lige i hjernen, ligesom jeres sang jo også i det hele taget gør. Og det der med hjernen, det skal vi til nu, fordi der er nemlig noget med stoffer og musik. Det kan den her hjerneforsker, der hedder Peter Wust, fortælle meget mere om. Dengang jeg hørte Silver Flame første gang, og jeg kan tydeligt huske det, fordi jeg kørte i bil, og så hørte jeg den her sang med det her forholdsvis nye, ukendte orkester, og så kan jeg simpelthen huske, at hårene rejste sig på mine arme. Det var specielt, da det der sted kom. Det her guitar-riff, som er sådan lidt forvrænget, og sådan lidt, pludselig kommer der sådan lidt heavy ind i det her ellers meget pæne nummer. Og det er meget interessant. Fordi det der med, at hårene rejser sig på armene af os, det kender de fleste mennesker i forbindelse med nogle musikstykker. Men vi ved faktisk også som forskere, hvad det er, der sker i hjernen. Fordi der bliver udløst et stof, der hedder dopamin. Og dopamin er jo det her belønningsstof. Dope, hjernens dope, det der belønner os, når vi gør noget godt for vores overlevelse. Som for eksempel, når vi spiser rigtig god mad. Det er godt for vores egen overlevelse. Og når vi har sex, det er rigtig godt for artens overlevelse. Og altså også, når vi lytter til musik. Vi ved ikke rigtigt, hvorfor det er, det sker. Men vi kender den her oplevelse af, at hårene rejser sig på armene. Og det er faktisk en slags frygtoplevelse. Altså lidt ligesom, når katten bliver bange, så rejser den hårene for at se større og mere farlig ud. Og på samme måde, så kan man altså få den her meget intense oplevelse af, at hårene rejser sig på armene. De løber koldt ned af ryggen på en, når man lytter til selv. Nu er det tid til at belønne hjernen og få ståpels med mere live musik. Dizzy Lizzy, Boy Doom. We'll be right back.
Dizzy Miss Lizzy gik fra hinanden i 1998, men så blev de samlet igen 12 år efter, og da de trådte op på scenen, så fandt de ud af, at folk stadigvæk kunne synge med på de samme gamle sange. Tim, det er jo vildt fede billeder at se det der, og masser af glade mennesker. Happy days. Happy days. Det må også være ret vildt for jer at komme op på scenen efter så mange år, hvor I slet ikke har rørt ved Dizzy Miss Lizzy, og lige pludselig kom tilbage, synge de der sange, og så bare, wow. Altså hele vores reunion var, det kommer meget bag på os, tror jeg, hvor mange der godt gad at være med til det igen. Så der er noget nostalgisk power også selvfølgelig. Ikke? Vi var jo ret markante i vores oprindelige periode, og det er jo ligesom, det er jo følelsesinvestering på en eller anden måde, ikke? Så man tager det jo med sig. Det kender jeg jo også fra det musik, jeg selv har lyttet til. Det er jo noget helt særligt. Men det har vi fandme været glade for, og det har været super fedt. Noget andet nostalgisk power, det er altså også en guitar-solo. Der er en lang en af slagsen i Silver Flame, for at vende tilbage til det nummer. Generelt, hvorfor er guitar-soloer så populære i rockmusik, og hvorfor er de så vigtige? Altså, jeg synes, i 2020 er det rimelig upopulære. men altså, en trio igen, hvor at det er et guitar-orienteret, en guitar-orienteret genre, så ligger det lidt i traditionerne, ikke? Og det, der skulle være plads til ham guitarist, måske fordi han havde det største ego, så skulle han lige have lov til at have en solo der, sådan efter andet omkvæd. Det er egentlig ikke noget, jeg har gjort mig super meget i, men altså med Silver Flame, som vi har fat i i dag, der er jo selvfølgelig en solo, som i øvrigt er, den er jo ikke improviseret. Det er jo ikke sådan et skud fra hoften. Den er nøje komponeret hjemmefra, så det er jo nærmest en lille komposition i sig selv. Hvad er dit favoritstykke for den solo? Ah, det er fandme et godt spørgsmål. Altså, den er jo... Den var næsten 2 minutter. Det er også frækt. Hvad er det? Altså, der er sådan en modellering, er det ikke det, der hedder, hvor den skifter fra den toner, du har været vant til de første 3 minutter af sangen, 3-4 minutter af sangen, så skifter den. Normalt, når man laver sådan en modellering i et toneskift, så er det som regel et halvt skift, altså en halv tone op, og vi kender det faktisk rigtig meget fra Grand Prix-sammenhængen, når det sidste omkvæd skal i gang, og vi lige skal gentage det for rigtig mange gange, så skubber vi den lige en halv tone op. Nogle gange en hel tone op. Og det trick gør vi faktisk også i Silver Flame, men der gør det med 3 halve toner, og det er lidt usædvanligt. Hvordan lyder det? Hvis du lige kan spole frem i soloen. Det kan jeg godt. Sætter lidt ekko på. Det er ligesom det her, der er tonerne. Og så rører den her op. Og undskyld. Fra at være her. Så. Den tager et ret stort spring. Den tager et stort spring. Ja. Overraskende spring. Ja. Og det foregår under soloen, hvilket er også fuldstændig langt ude, men det gør den. Men det fungerer jo møghamrende godt. Tim, jeg vil gerne bede dig om at afføre dig din guitar, sætte den tilbage i stativet. Ja, tak. Og så sæt dig stille og roligt ned til dine kammerater nede i sofaen, fordi vi skal rent faktisk til noget, som jeg har gået og glædet mig til ret længe nu her. Du skal også lige huske din mikrofon, det er klart. Og det, jeg glæder mig til, det er noget, som vi er ret glade for at gøre her i den her udsendelse, nemlig give orkestret en overraskelse, fordi hverken Tim, Martin eller Søren aner, hvad der skal ske lige nu. Men det kommer til at ske herinde bag den her container, fordi der sidder en fyr, som er uddannet på det danske Kongelige Musikkonservatorie. Han har rejst Europa tyndt med sit instrument, og netop et sted i Europa, der fandt han sin kone i Bulgarien, og hun kender udmærket godt den der sang, Silver Flame, fordi at den der sang, den kan alle i Bulgarien stort set synge med på. Er I klar til at høre det her, drenge? Ja, I nikker derovre. Tag vel imod Adam. Thank you.
Han hedder Adam Ørvad. Det var virkelig smukt. Ja, det må man sige. Ja, var det ikke det? Godt nok imponerende. Det er ikke svært at spille på sådan en ting der. Ja, det tænker jeg sådan en ting. Det hedder egentlig en harmonika. Og vi kan jo... Det er akkordion, faktisk. Akkordion. Jeg tænker, vi skal hyre Adam til at spille den solo fremover, når vi tager på tur. Ja. Det lyder virkelig godt. Det er jeg ret sikker på, at han gerne vil. Kommer der nogle nuancer frem i sangen, når I hører den på den måde? Den bliver måske en lille smule mere kæk. Ja. Det er et godt ord. Men ja, altså, måske vi bare skal indrømme, at det måske er en meget god sang, hvis man også kan få det til at fungere på den måde. Ja. Så man kan improvisere meget over det, kan man høre. Jeg tror, vi skal udgive folkeversionen, sådan slavisk og sådan balkanværk. Det lyder faktisk ret godt på sådan noget der. Ja. Vi skal prøve at tale en lille smule om musikvideo, fordi jeg har en ny musikvideo ud, som vi også lige skal dykke ned i lige om et øjeblik. Men i forhold til at lave musikvideoer i dag, i forhold til dengang, hvor I lavede musikvideoer til jeres første sange, hvad er den store forskel der? Det er der ikke noget sted at vise den. Altså, der er jo ikke MTV, så er det selvfølgelig YouTube, som så blev lige lukket ned, da vi udgav vores nye video. Det var sådan lidt, her er den, ikke. Men ja, altså vi... Jeg har samtidig lige lavet nye plade, og her må vi ikke spille. Nej. Nej, må vi heller ikke. Det har været en vild tid, det her, det har det. Ja. Men med hensyn til musikvideo, der... Vi har egentlig været ret kede af de musikvideoer, vi har lavet gennem årene. Vi har aldrig rigtig synes, det er sådan for alvor sad i skabet, vel? Vi har ikke rigtig haft idéerne til at lave fede videoer. Det har været sådan noget grafisk pænt og sådan noget, så har der ikke været så meget mere i det. Og så vores nye plade, Alter Echo, som den hedder, den er noget mere kompromisløs, og den er noget mere filmisk, vil jeg sige. Så det var oplagt at måske lave en film til at følge nogle af de her numre på pladen, og gøre dem sådan mere... fortælling-agtige. Og det er der nogle virkelig talentfulde dudes, der har gjort til den sang, der hedder The Middle. Jeg synes bare, de fanger den. Og det er måske derfor, vi synes så godt om den. Det er nærmest den bedste video, som der er blevet lavet senere i jeres sang. Det er det 100%. Ja, det er det. Ja. Skal vi så ikke se den? Ja, for fanden. Og det her, det er Dismiss Lizzy. Med den flotte video til sangen The Middle fra Alter Echo er vi tilbage til den sang, som det hele handler om i aften. En sang, som vi altså har fået at vide med de her tre drenge, fylder ekstremt meget i lydbilledet på baggrund af nogle ret simple virkemidler. Der er masser af melankoli og dramaturgi i selve sangen. Og så er det en sang, som belønner hjernen på så mange forskellige måder. For sidste gang i aften, her er dit hit, Dismiss Lizzy og Silver Flame. Still